stor glæde og ubeskrivelig forløsning i Stengersten. Bogårdsskolen sikrede sig her finalepladsen i verdens største skolefodboldturnering, Ekstrabladet Skolefodbold. Det er en drengedrøm, der går i opfyldelse. Det er i hvert fald en stor oplevelse for os alle sammen. Vi har grænet med det, men hver gang vi vandt i kamp, så havde vi troen på, at vi nok skulle nå den her finale. Det er jo en drøm, der går i opfyldelse. Det er super fedt. Det bliver en fed kamp, helt klart. Hvad bliver det for en oplevelse? Det bliver en stor oplevelse, kæmpe oplevelse. Fed stemning og en god kamp og en god modstander, så det bliver en god kamp. Ja, det bliver bare super fedt at spille kampen i hvert fald, og en super fed tur derover. Vi glæder os rigtig meget, alle sammen. Finalen skal i år spilles på Trefork Park i Odense. På det græstæppe, hvor Superliga-holdet til daglig tørner ud. Det er en stor oplevelse. Det er nok min største kamp i hvert fald min fodboldkarriere, hvis man kan sige det sådan. Jeg glemmer rigtig meget, lige så meget som drengene gør det. Vi kender hinanden, og vi ved, hvad hinanden kan. Vi har nogle små spillere indimellem, men de kan sagtens være med på det tekniske, så det er derfor, vi går over hele vejen. Det bliver sjovt. Jeg håber, der kommer nogle tilskuere, så der kommer en fed stemning også. Jeg ved, at der er nogle klasser fra skolen, som tager med over os. Så det bliver helt sikkert sjovt. Opbakningen bliver stor til drengene. Der er en broget flok talenter med fokus på det tekniske og med en stor forståelse for sammenhold og den gode holder. Jeg hedder Lukas, jeg spiller i FC Helsingør, og jeg er 15 år. Jeg hedder Valdemar, og er 13 år og spiller i FC Nordsjælland. Jeg hedder Victor, og jeg er 15 år og spiller i FC Helsingør. Jeg hedder Valdemar Mattel, jeg er 13 år og spiller i FC Nordsjælland, nu 14. Jeg hedder Mathias, jeg er 14 år og spiller i FC Helsingør. Jeg hedder Markus, jeg er 14 år og jeg spiller i Snekkersten. Jeg hedder Jakob Thor Petersen, og jeg er 16 år og spiller til daglig HIK inde i Hellerup. Mit navn er Burhan. Jeg er 16 og spiller ikke fodbold. Mathias Virkelyst, jeg er 16 år og spiller i HIK til dagligt. Jeg hedder Frederik, jeg er 16 år og er klubløs. Jeg hedder Larvin, 16 år gammel og spiller i Snekkersten IF til dagligt. For Bogårdsskolen har det været en lang og spændende turnering. Derfor var det også en forløsning, da matchvinder Mathias Virkelyst hamrede det afgørende mål ind i semifinalen mod Peder Lykkeskolen. Direkte på frispark og efter forlænget spilletid. Jamen, jeg var jo selvfølgelig glad. Det var jo glæde, der overvældede mig. Det var fedt at skulle sparke den ind og bringe os i finalen, helt klart. I spidsen for holdet står den tidligere Superliga-spiller Henrik Pedersen, samt Lars Dalsborg, der siden 1988 har stået i spidsen for skolefodbold på Bogårdsskolen. Jamen, det er rigtig fedt. Vi har haft drenge og piger i rigtig mange år. Vi har været i kredsfinaler, men vi har aldrig nået så langt. Skolen var for mange, mange år siden, var det en tur på Bornholm. Så det er lækkert. Jamen, det var jo en super, super oplevelse. Specielt for drengene. Man kunne se, at de var sat op, og de var spændte. Så det var lækkert, at det lykkedes. Trænerne på sidelinjen er ikke i tvivl om, hvorfor det netop er dette hold, som drager til Odense for at møde Karls Mindeskolen i dette års finale. Hvad kendetegner det her hold her? De spiller nede på græsset. Jeg har været heldig at have lidt med Alvaro Santos at gøre over i Helsingborg, og han sagde, at når man spiller nede på græsset, så er alle sammen lige høje. Det er nogle dygtige drenge, og nu spiller de jo i forskellige klubber, men man kan sige, at de har fået en god fodboldopdragelse og begynder at kende hinanden. Så de har jo spillet nogle kampe sammen efterhånden, ikke? Så det er faktisk bare blevet bedre fra kamp til kamp med den indbyrdes forståelse. Der har der også været udfordringer undervejs, og det hele var faktisk tæt på at glippe allerede tidligt i turneringen. Jamen det er jo, man kan sige, der er jo i hvert fald nogle kampe, hvor den har hængt lige på vippen. Blandt andet en kamp nede i, jeg tror det var den
tredje kamp, vi spillede i Esbjerg, hvor vi var bagud 3-0 ved pausen. Og hvor man tænker, nå, nu er det slut, men de formåede så at komme tilbage og få 3-3, og så røg vi i straffesparkskonkurrence, og det har vi så været et par andre gange også, ikke? Så der har været nogle følelser på spil af og til. Men trænerne på sidelinjen har fulgt et hold, der bare er vokset gennem turneringen, og fulgt en gruppe spillere, der altid har stået sammen. Jamen, igennem rigtig mange år har vi faktisk trænet klokken 7 om morgenen i årevis. Nu kan man sige, at der er nogen, der har mulighed, ligesom i valgfag, at træne om morgenen 2 gange om ugen. Og så har drengene bare spillet fodbold. Vi har i alle kampene været de mindste spillere, men de har bare spillet rigtig, rigtig godt. Ekstrabladet Skolefodbold er verdens største skolefodboldturnering og samler hvert år mere end 1000 skoler fra hele Danmark. For dem, som måske ikke kan sætte sig ind i, hvor stort det egentlig er, altså hvor svært er det at nå den her finale her? Jamen det er ret svært, altså det er, man kan sige, selvom at det er et rigtig dygtigt hold, vi har, så som jeg sagde før, så er det de små marginaler, der afgør. Altså vi kunne lige så godt være røget ud i tredje runde, ikke? Og nu står vi i finalen, så der skal lidt held og dygtighed til jo. Turneringen startede, da Ekstrabladet i 1961 på sin forside spurgte læserne, hvilken skole har det bedste fodboldhold. Her 55 år efter den allerførste skolefodboldturnering, kan svaret på det spørgsmål være Borupgårdskolen i Snekkersten. Det har været sjovt. Vi har spillet mod nogle naboskoler, og vi har været i nogle gode kampe mod nogle gode hold og nogle mindre gode hold. Og det er heldigvis gået godt. Og ja, så kom vi i finalen. Det havde vi ikke lige set komme. Vi havde heller ikke tænkt så meget over det, vil jeg sige. Og ikke det, vi snakker om, da turneringen startede. Jamen, det er en spændende rejse, men også en hård rejse, vi har været ude på. Vi har været igennem nogle problemer, men vi har stået stærkt sammen, og så har vi taget kampen godt op. Hvad er det for en turnering? For dem, som ikke har deltaget i den, eller måske oplevet den, hvad er det, den her skolefodboldturnering for en turnering? Det er en speciel turnering for os, der er med, især dem, der er 9. klasse, for det er jo sidste gang, vi kan deltage i den. Men det er i hvert fald en god turnering for de små børn, i hvert fald dem, der går i 7. H.C. Andersen kunne faktisk ikke have skrevet eventyret om skolefodbold på Borupgårdskolen bedre. Det er det optimale. Det sidste år, skolen er på Borupgårdskolen, så bliver vi sendt over på Rønneberg Allé, så den afslutning er helt suveræn. Henrik og mig, der har med holdet at gøre, han har været i finalen som spiller selv. Det er helt fantastisk. Og så det, at de får lov til at spille fodbold på et rigtigt stadion, det er suverænt. Jamen, det er jo en kæmpe oplevelse for drengene at få lov til at spille på Odense Stadion. Og måske lige føle sig lidt som Superliga-spiller for en dag. Og mange tilskuere, altså det har... Det har de jo ikke prøvet før, de her drenge, så man kan sige, nu har jeg selv været så heldig at prøve at vinde som spiller med Tiborupskolen i 86, og jeg kan huske, altså det var en kæmpe oplevelse. Selvom jeg selv har prøvet at spille i Superligaen også, så er det stadigvæk noget, der står lysende klart for mig. Så det vil først gå op for drengene senere, hvor stor en oplevelse det egentlig er, at de får med her. Og det hold, som nu har kvalificeret sig til finalen, er noget helt særligt. Altså, Ekstrabladet, de har også fokuseret meget på, at vi har en del 7. klasser med, og vi er ikke et meget småt hold, og ja, det har overrasket nogen, at vi er nået så langt. Også måske os selv. Hvorfor er det så jer, der står der? Det ved jeg ikke. Altså, det er mange forskellige ting, som ligesom har gjort, at vi er kommet så langt, men vi har et rigtig godt sammenhold i hvert fald. Og så... Vi spiller alle sammen fodbold, så vi har i hvert fald et vist niveau alle sammen. Mange af spillerne på holdet er en del af Helsingør Kommunes talent- og elitesatsning kaldet Idrætslinjen. Idrætslinjen blev oprettet i 2009 og kombinerer eliteidræt med skolegang og sætter de optimale forudsætninger for at dygtiggøre sig inden for en lang række idrætsgrene. Altså, drømmen er nok at kunne leve af det til sidst, i sidste ende. Så er det bare hvorhenne. Jamen, det er altid en drøm at blive professionel fodboldspiller. Det er noget, man kæmper hver dag på træningsbanen, så det er noget, man gerne vil i fremtiden. Drømmene om en fremtid som professionel lever i Snekkersten.
Men før det mål kan indfries, så står der altså finale i Ekstrabladet for skolefodbold på programmet. Jamen, vi skal spille en god kamp mod Grænsemindeskolen. Det er en stor drenge, og vi er lidt mindre måske. Vi skal satse på noget spil langs jorden, og så skal vi satse på vores gode angriber og kanter. Hvorfor bliver det jer, der vinder? Det bliver også der vinder, fordi vi har de bedste spillere, og vi har det bedste sammenhold. Vi kender hinanden alle sammen, og vi ved, hvad hinanden kan. Så jeg tror, vi er lidt mere sammenspillet hold, end de er. Bobgårdsskolen er nok undertippet, men troen og evnerne til at gå hele vejen, den har de. Jamen, det bliver stort. Altså, det gør det. Det er svært at beskrive, men det bliver en stor oplevelse, og jeg håber bare, at drengene de lige napper den sidste også her, så man kan sige, at finaler de er til for, at de skal vindes. Det er der er ikke nogen, der taler om dem, der bliver nummer to. Så, Jamen, vi prøver ikke at gejle det for meget op. Vi laver en almindelig fodboldkamp, og så har vi haft et motto, der hedder, at vi er glade, men stadigvæk sultne. Og det, jeg håber vitterligt, at drengene alt andet lige får en god oplevelse, men det er lidt sjovere at vinde. Og at kunne hente det første og sidste trofæ i Ekstrabladet skolefodbold til Bobgårdsskolen vil være den perfekte afslutning. Det vil være en fed afslutning. Det gør jeg i 9. klasse, så det vil være en helt fed afslutning på skolen. Det kunne blive bedre. Jeg tror, at det ville være nok det bedste år, i hvert fald i min folkeskole. Så det er i hvert fald noget, jeg vil kæmpe for. Mens de knokler på træningsbanen, så er tankerne på finalen og på at vinde og bringe pokalen hjem til Nordsjælland. Nu!